var så heldig at få den bedste stilling, man kan få i Folkekirken og i Forsvaret, nemlig at blive chef for feltpræsterne, og det vil sige, at jeg er det, man kalder herreprovst. Vi har vores teologiske uddannelse, vi har vores erfaring, og så kører jeg så et uddannelsesprogram for feltpræster, der kommer ind. Der er jo stort set ingen i dag, der har aftjent værnepligtig. Så der er først en grundlæggende basisuddannelse i militære enkeltfærdigheder, og så har jeg et kursus i det, vi kalder militær sjælesorg. At det er mig, der bestemmer, hvem der skal udsendes. Jeg har sådan set retten til at udpege og nærmest befale folk til det. Sådan foregår det selvfølgelig ikke, fordi jeg lægger en plan nogle år frem i tiden, sådan prøver at kigge i krystalkuglen, om vi nu bliver i Afghanistan og Irak og så videre, men så lægger jeg en plan frem, fordi feltpræsterne skal helst vide det et par år i forvejen, så det kan stemme overens med deres civile arbejde. Jamen omkring det, så har jeg jo simpelthen oplevet en fantastisk opbakning, lige siden jeg var afsted første gang. Det hold, der virkelig opdragede mig tilbage i 2004, da jeg var på hold 5 i Kabul, og hvor der var en enestående opbakning til mit arbejde, og hvor jeg gjorde alt, hvad jeg kunne for at opbakke de soldater, jeg var udsendt med op i deres arbejde. Da jeg var udsendt på hold 9 en del år efter, der var jo stort set ikke en dag uden, at soldaterne var i kampe et eller andet sted nede i Helmand. Og at hver eneste dag, man gik ud, vidste vi jo, når man stod og der måske tidligt om morgenen og velsignede sine soldater og gav dem en high five, når de gik ud af porten, vidste man jo ikke, om de alle sammen vendte tilbage igen. Feltpræsten er jo med til at skulle skabe en korpsånd, skabe en god moral, være med til at sikre, at der er militær anstændighed, eller militær anstand, som vi jo siger det, at der er anstændighed, sømmelighed, ordentlighed. Det, som vi forventer af en god kammerat, som ligger i rygmarven på alle, og som man lige fra man starter i forsvaret og begynder at gøre sin tjeneste. Altså umiddelbart vil jeg jo selv sige, at det har styrket mig. Altså at det har givet mig en mental styrke. Men det er nok min omgangskreds, der er bedre til at vurdere det, for selvfølgelig har jeg forandret mig. Altså jeg er nok blevet et mere alvorligt menneske. Men det er også det, jeg oplever ved soldater, at de, når de kommer hjem, sådan set er mere seriøse end andre i deres generation. At der er kommet en ballast, som er et godt fundament at bygge sit liv videre på.